Kan man købe kryptocoins på Nordnet? Hvis du hypotetisk skulle investere 1 million kroner i morgen, hvilke tre aktier eller fonde havde du valgt? Er din nye lejlighed en pendlerlejlighed? Ja, det kan man godt sige. Som du måske har set, har jeg jo købt en autocamper. Det kommer jeg til at bo i delvist. Jeg ejer 50% af den, så jeg skal ikke bo i den permanent. Derfor er det også vigtigt for mig at have en base, hvor jeg kan bo i. Så man kan godt sige, at det er en pendlerlejlighed. Jeg kommer til at skifte mellem den og autocamperen. Til næste år kommer der så til at ske nogle endnu vildere ting. Kan man købe kryptocoins på Nordnet? Nej, man kan ikke handle kryptocoins på Nordnet lige nu. Man kan godt købe forskellige trackers, der følger det. Jeg kan lige linke til nogle her under videoen, og du kan også se dem her på skærmen. Der kan man altså både følge Bitcoin og Ethereum og forskellige andre kryptovalutaer, men du kan ikke købe ind i coinsene. Du kan altså købe de her trackers, nogle værdipapirer, som følger udviklingen, men det er ikke det samme som at købe selve coins. Intet problem med, at investerende marked er på sit højeste, selvom det spreder ud over hele året? Nej. Altså, jeg køber netop ind hele tiden løbende dollar cost averaging, fordi at jeg ikke vil risikere det her med at købe ind, når markedet er højst. Egentlig også, fordi jeg heller ikke vil time markedet. Jeg forsøger altid at få så mange penge muligt ud på aktiemarkedet så tidligt som muligt. Selvfølgelig er altid kun penge, jeg kan undvære. Nogle penge, som jeg har undersøgt, hvad jeg investerer i, og jeg spreder min risiko. Men jeg investerer altså dollar cost averaging. Det gør jeg, fordi at jeg hver eneste måned, når jeg får lidt løn eller lidt indtægt, så sætter jeg det til side, jeg kan tåle at miste. Det sætter jeg ind i aktiemarkedet. 1.490.000 kroner i maj 2021 og økonomisk afhængig som 30-årig om cirka 4 år. Har du formue ud over de 1,49 millioner? Ja, altså så det er jo det, jeg har i aktier og kryptovalutaer. Derover så har jeg en kontant nødreserve. Jeg har cirka 100.000 kroner, har så lige brugt lidt på lejligheder. Og så har jeg også, jeg har for eksempel en autocamper her. Jeg ved ikke, lige nu der er måske en værdi af 300.000, men det regner ikke med. Det er altså autocamperen. Så inden jeg købte autocamper og kontant osv., så har jeg cirka 2 millioner kroner alt i alt i forskellige værdier, men cirka den her 1,5 million kroner i aktier pt. Hvis du hypotetisk skulle investere 1 million kroner i morgen, hvilke tre aktier eller fonde havde du valgt? Så havde jeg sat det meste i en global aktiefond, f.eks. den her. Så havde jeg sat noget i en lidt mere specialiseret fond. Det kunne f.eks. være den her, Dansk Invest Teknologi Index. Og så havde jeg sat lidt i en enkelt aktie, en mindre del, det ville nok være den her. Hvis jeg ikke lavede YouTube, hvad ville jeg så lave? Jamen, altså nu kan man sige, at en ting er at lave YouTube, det jeg bruger det meste af min tid på, det er at styre mit online investeringsforløb, mit kursus, jeg har lavet. Så det vil jeg jo nok fokusere på mest af alt, at kunne skabe værdi, det at undervise, lære fra mig. Det er egentlig det, jeg også bruger YouTube til. Man kan sige, at det er ligesom, det er hobby, jeg har ved siden af mit store projekt. Og så ellers kunne jeg godt tænke mig bare at måske arbejde med at være rentegnet eller personlig træner, yogainstruktør. Noget af den dur. Jeg kan rigtig godt lide at have den her frihed. Jeg kan godt lide nye oplevelser. Så jeg tror, at jeg kunne tænke mig at prøve en masse sådan forskellige jobs. Men det vigtigste for mig altid, det er, at jeg laver noget, der giver mening for mig. Noget, der skaber værdi for andre. Og noget, hvor jeg føler, at jeg bidrager positivt til verden. Hvad fortryder du mest, at du nogensinde har gjort? Jeg tror ikke, der er noget, jeg fortryder mest, jeg nogensinde har gjort. Jeg tror, at de fleste ting, jeg selv og generelt folk fortryder, det er de ting, de ikke fik gjort. Så hvis jeg skulle, det bliver nok lidt abstrakt, men det, jeg fortryder mest, jeg ikke har gjort, eller det, jeg fortryder mest, jeg har gjort, det vil nok være, hvis jeg har begået den samme fejl flere gange, eller noget i den dur. Der er ikke sådan en enkeltstående begivenhed, jeg fortryder, jeg har gjort, fordi jeg ser det altid som enten either you win or you learn. Hvis der er noget, jeg har gjort, der ikke gik, som det lykkedes, så har jeg det mindste lært for det og udviklet mig. Så jeg tror, Jeg kan slet ikke komme i tanke om noget, jeg har fortrudt, jeg har gjort. Der er der mange ting, jeg har fortrudt, jeg ikke har gjort, eller ikke har gjort tidligere. For eksempel at investere i aktier, eller starte en YouTube-kanal, eller forfølge mine drømme. Men der er ikke nogen af de ting, jeg har gjort, jeg fortrudt. Det har alt sammen ført mig til der, hvor jeg er, og det er alt sammen med til at udvikle mig. Så no regrets, only learnings. Hvis man gerne vil begynde på dit kursus, og man ikke har penge, hvad vil du så gøre? Jamen altså, hvis man ikke har penge, så bliver man nødt til at tjene nogle penge. Så det jeg kan anbefale, at hvis man mangler penge, det er at få et arbejde, hvor du kan tjene nogle penge. Få et ekstra arbejde, hvis du allerede har et arbejde. Få et arbejde, hvor du tjener mere på. Eventuelt få et resultatbaseret arbejde, hvor du ikke har nogen begrænsninger i forhold til, hvor meget du kan tjene. Og ellers så kan du også selvfølgelig uddanne dig selv. Du kan blive bedre til noget, du kan lære et nyt fag osv., fordi det vil altså også være noget, der kan hjælpe dig med på sigt at kunne tjene penge. Så det er sådan helt overordnet, det du kan gøre. Og ellers så selvfølgelig bare se alle de masse gratis YouTube-videoer, jeg har her på YouTube, hvor jeg snakker rigtig meget om alle de her ting også. Hvilke fonde ville du investere i dag, hvis du var ny i månedsopsparingen?
jamen så vil jeg jo investere i de samme, som jeg allerede gør, men igen, altså tidspunktet har ikke noget med at gøre, men det afhænger af, hvad jeg investerer i, det har noget at gøre med min samlede porteføljesammensætning og min samlede tidshorisont og min samlede investeringsstrategi osv. Så det er altid et spørgsmål, der afhænger af personen selv, men jeg kan ikke give nogen anbefalinger på aktier, men det, som de langt de fleste bliver bedst stillet med, det vil bare være at købe en global aktiefond, og så bare lade pengene stå og vokse der, og ligesom følge markeds udvikling. Jeg har lavet rigtig mange videoer om globale aktiefonde, som du kan se i hjørnet, ved at klikke på videoen, eller klikke på linket i hjørnet her. Jeg skal nok læse den igen senere i år, men lige nu er jeg i gang med at læse Rich Dad Poor Dad, og nåede lidt over halvvejs igennem den. Så det er den, jeg er i øjeblikket. Hvor mange forskellige indkomstveje skrøster kilder har du på nuværende tidspunkt? Lige nu der tjener jeg penge på YouTube, på reklamerne. Derudover så har jeg også lidt indtægt fra affiliate links, de her links til services, der er nede under mine videoer. Jeg har også lidt indtægt fra mine patrons, dem der støtter kanalen. Så har jeg mit nye kursus, investeringsforløb. Det er ikke noget, jeg har tjent nogen penge på endnu, i den forstand, at jeg har fået penge på min bankkonto. Det meste det bliver bare geninvesteret i kurset, hele tiden gør det bedre. Men det er en indtægtskilde, der formentlig vil skabe noget indtægt til mig også i fremtiden. Og så har jeg, kan man sige, det er jo ikke nogen fast, men jeg forsøger hele tiden at skabe lidt indtægt ved f.eks. at lege bolig ud, lege autocamp ud, sælge brugte ting osv. På den måde prøver jeg at skabe lidt indtægt derigennem. Og så har jeg også nogle gange tilbudt lidt personlig sparring, en til en, hvis der er nogen, der gerne vil have en snak med mig omkring deres et eller andet. Hvad det måtte være, en lille indtægtskilde der. Men jeg gennemgår mine indtægter hver måned i mine månedsopdateringer, så det kan du se her, og jeg prøver hele tiden at skabe flere og flere indtægtskilder. Jeg har selvfølgelig også indtægt fra mine aktier og mine investeringer, men det bliver alt sammen geninvesteret i flere aktier. Hvilken ingeniørmæssig baggrund har du? Jeg er uddannet civilingeniør inden for det, der kaldes velfærdsteknologi, sundhedsteknologi, biomedical engineering, det vil jeg sige, hvor man tager lægekundskaben og lidt fusionerer med ingeniørkundskaben. Så jeg kender lidt af hver fra ingeniørverdenen, og jeg kender lidt af hver fra lægeverdenen. Kommer man ind. Har et soveværelse. Dejlig lyst. Direkte adgang til terrasse her. Kæmpe stort badeværelse. Plads til sofa. Dejligt stort køkken. Og